Goed zien ze mijn pijn. Ja, zo klopt. Ja, zo ik denk die pijs en pijs haar wel daar zijn kamp van jullie. Hij wil de broek op. Ah, nou, hij lijkt me nog veel toe. Gott, wir sind danke. Also, wir müssen hier warm sein. Hey, du schon gehört, dass die ist gehört, ey. Ja. Aber den, wenn man hier sieht, da haben wir es gehindert. Der Messe Prahler her. Yeah. Ça brûle, moi? Je vais pas. Ok. Je compte un instant, il faut quand même... Was ist das? Nein, der lecker Peter Plus. Wo ist ihn treu? Naked and afraid. Ja. So, naked and chill. Ja, wir kennen das Koning. Ja. Alles fast, ja. Und hinten ist Brombeer. Und Bär
kan man åbne? Ikke her i hvert fald. Vi kan heller ikke klare, jeg bare der. Så vi skal på den anden side. Jeg er bare vokset helt til. Nej, der er bare vokset hele tiden med krat. Og der er en helt fyldt brunbær her også. Og den er fuldt fast indenfor. Så svarer jeg, at vi kan ikke komme ind. Og der var ikke nogen dør der. Så svarer jeg, at vi kommer ikke ind. Svarer jeg, at vi kommer ikke ind. På en nogen af dem. Så vi kan komme ud her. Ja. Så det gør vi. Jamen, det er noget bare lidt. Ja, det tror jeg da. Jeg tror, der er en stor længe. Hvad? Jeg tror, der er en stor længe. Er det hele fint der, eller? Ja. Der er noget skaldt på det. Svinestald. Svinestald? Nu, umiddelbart. Det er et eller andet hus. Ja, huset ligger lige om det, lige ved siden af. Der er ikke særlig højt til loftet. Der er ikke særlig højt til loftet. Er det hårdt til loftet? Jeg vil sige, der er ikke særlig højt til loftet. Nå. Den dør sgu heller ikke. Nej. Høloft.
Hæ? Har der været nogen før os? Ja. Det er simpelthen bare et spejl, som er mig, der står der. Ja. Det er altså bare en ting.